Hvordan kan det være, at det, der gør dig succesfuld på jobbet, er det, der sorterer for dig i dit kærlighedsliv? Ja, rigtig ærgerligt, at jeg kunne få det. Det kan være, at du tænker eller tror, at du mangler kærlighed, men det, du i virkeligheden mangler, det er at slippe din kontrol. Lad mig forklare lidt om, hvorfor at det, du er god til på jobbet, også er forkert. På jobbet lærer du det, og lærer du, man kan stole på. Lad mig fortælle dig lidt om, hvorfor at det, der giver dig succes på jobbet, er det, som forhindrer dig i et godt kærlighedsliv. Blandt andet, at på jobbet lærer du, at det er rigtig godt at kunne have kontrol, det er rigtig godt at kunne analysere, hvad gik galt, hvad gjorde ikke, hvad er det, folk gerne vil have, og så videre. Udholdende, nogle gange også flittig. Det har jeg jo så meget at gøre. Så altså alt det her, der giver resultater, alt det, der giver resultater, anerkendelse og tryghed. Hvad skal man sige? Anvender den her måde at være på. Hvis du anvender det kærlighedsliv, så får du fortalt dit nervesystem, her foregår noget. Her foregår noget, der gør mig urolig, fordi jeg skal have kontrol. Jeg skal vide, hvordan min partner er. Jeg skal vide, hvornår min partner kommer her. Jeg skal have bekræftelse i, at min partner elsker mig. Og det vil jo på sigt kunne få din partner til at bevæge sig væk. Det er jo anstrengende i længden. Og worst case scenario er det jo netop her, at der kommer psykisk vold ind, at vi går ind og manipulerer med vores partner. Så derfor er det bare den visse død og det. Så lad mig tage arbejdsjakken. Så lad mig tage arbejdsjakken af. Så den her kærlighed, der får lov at fylde det her. Så dels er det noget med at fortælle mig selv, jeg er kun tryg ved at have styr på det. Jeg er kun ligefuld, når jeg præsterer. Hvis jeg tænker så vil jeg jo gå i en uendelig præstationsmode. Ja, og jeg har faktisk været i det. Det er meget anstrengende. Udover at det også fjerner en mere og mere fra sig selv. Så det er slet ikke anbefales. Og det værste i forhold til en relation, to mennesker, der er sammen og i relation og i kontakt, det er, når det er den her, jeg skal gøre en masse for at føle mig god nok, jamen så det skaber jo forbindelse. Så kan den anden sætte sig og nyde og synes, at livet er dejligt, hvis man siger ikke bare en måde at kigge noget. Det er ikke godt for nummerpartner. Jeg vil gerne lidt på, hvad er tegnene på, at du overanalyserer. Fordi nogle gange, når vi står i det, så er det selv svært at se vores eget mønster. Det kan være, at du prøver på forhånd at regne en relation allerede i starten af dagen. Det er gode for hinanden, eller at vi prøver at regne dem ud. Det, der er problemet her, det er, at i en relation, i en kærlighedsrelation, er følelse en stor del af det. Hvis det følelser, det er energi, det er frekvens, det er afstand. Det er jo kvaliteter, som ikke inviterer til en varm, legende, let forhold. Så derfor, det var et eksempel på, hvis det derfor prøver på at regne relationen, så kan du allerede gå væk fra det følelsesmæssige. Hvad føles det i dig at være sammen med din partner eller din date? Så går du ud af den følelsesmæssige reaktion, og går egentlig også, og kommer også til at slippe relationen til dig selv, det følelsesmæssige, hvor dejligt det er at se et andet menneske grine, den varme, det giver dig. Den sidder her og griner sammen med mig. Det må betyde, at jeg har sjov at være sammen med. Så på den måde, så bliver det nogle gode følelser, vi går ind og deler af. Jeg trænger mig til side og sidder og
analysere på, om det her er godt eller ej, så er jeg allerede der gået ud og sagt, han kommer aldrig til tiden, jeg kan aldrig regne med ham. Det er ikke det, jeg sidder og snakker om. Vi snakker mere om, at hvis du ikke har kontakt med dine følelser, at du står her over på at række med. Så der er ingen grund til det her. Det kan også være, at du leder efter tegn. Det kan også være en anden måde at tænke to. En anden måde at finde ud af, hvorvidt du overanalyserer i forholdet. Det er, at du kigger efter tegn på et mønster. Det kan være, at du kigger efter tegn på risiko. Det kan også være, at du kigger, kan du regne med dig? Giv mig aldrig den tilfælde mig, at i sidste forhold, jo, det havde da været godt med det. Og det var vigtigt for hende at have en aktiv partner. Så det har hun virkelig tjekket ud i starten. Og spurgte ham, jamen er du så også er du meget aktiv? Det er vigtigt for mig, at du bruger kort. Vi kan jo træne på vandreture sammen og så videre. Da de så fortsatte deres forhold her, der bemærkede hun, at når de så fortalte os, hvad de havde lavet i løbet af dagen, så sagde han ikke noget omkring, at han var aktiv. Det var mere, hun lurede af, at hun kunne da høre, at det lød som om, han havde siddet hjemme og til sportesfjernsyn. Det tændte hendes fuldstændig af, og det tændte hende over her. Så kan jeg jo ikke regne med, hvad han siger. Men det om, så her er der jo et mismatch, som garanteret også påvirker daten, at han ikke følte, at han var god nok, den han var, så han var nødt til at kønne på sig selv. Så det er den påvirkning, det overanalyserer også. En tredje ting i forhold til at overanalysere og gå meget op i at præstere, det har ligget dybt i mig, at jeg skulle præstere og opleve, at jeg var god nok. At det har sat så dybt, forsiden har sat så dybt et aftryk på mig, at det har været svært for mig at se. Jeg har ikke været helt i sammenhæng. Det kan jeg noget, og det vil jeg dele. Det er noget at gøre med, at for der var ting, den lille pige ikke forstod, at jeg ikke følte godt nok tilpas, fordi jeg egentlig følte mig god nok, eller rigtig nok, som den jeg var. Kom jeg i tvivl om, jeg var elsket. Den uro, det skaber hos den lille pige, det var jo, og så begynder jeg lige at gøre noget, som jeg har set, der mor glad. Og så er det noget med hele tiden at aflæse, det var det her, eller det her. Så jeg blev ekspert i at finde ud af, hvad nogen godt kunne lide. Og uden jeg har været klar over det, så er det på den måde, jeg har aflæst den godt lide. Jamen, så er det det, han har. Så derfor er det så vigtigt, hvor har jeg mit fokus ved at være mere i kontakt med mig selv. Og mine behov, på den måde har jeg kommet ud af præstationsskinner, som har ligget så naturligt. Det er afgørende her, det er ikke godt dårligt. Nej, har jeg det på den måde. Det er at bemærke nogle pointer med det her. Det er ikke at sidde og stille dig op, at du ikke må interessere og så videre. Det er noget med at være opmærksom på, det er at trække os ud af det. Så vi ikke i kontakt, i relation til, reagerer det med det godt nok. Jeg har siddet og snakket om, det er sådan forskellige overlevelsesstrategier, som jeg fortalte lige før. Hvis jeg nu siger og gør en masse, så bliver mor glad og senere min kæreste glad, er bare mere af det samme, når du det er, at du skal ud hvad er dine overlevelsesstrategier? Hvad antager du, at det er vigtigst for din partner? Eller lidt stiv af at skulle gøre noget på en bestemt måde, fordi det ikke helt er dig, men det har du lært, at det må vil. Jeg vil komme med et eksempel, jeg havde her så nyligt, om ikke lige bare omkring forhold, men det var i forhold til mig selv. Det er det vigtigste. Bedre forhold, du har til dig selv, jo mere regne med dig selv, jo mere din indre tillid, den fungerer, og mere er det også at mærke ja og nej hos dig selv i en relation til hinanden. For nylig har jeg været til yoga her med det lokale center, og da jeg var til yoga,
kendte jeg, der er en pauserejse. Det kører derud af det ene eller andet af skolen til at afkende kun med yoga som værd. Godt dårlige erfaringer med yoga. Da vi så til sidst skulle lave sådan en meget yderlig stilling, det var så også okay. Problemet var bare, at vi skulle gænge mindst 20 gange. Det var ikke sjovt. Det var ekstremt anstrengende. Så tænkte jeg, det var sgu bare oplevelse. Det, der skete om natten, min krop ikke oplevede noget lignende. Jeg er vant til, hvor kroppen gjorde i hele kroppen. Det her, det duer ikke, fordi det kan godt være, at jeg med min måde kunne forklare nogle ting og kunne glemme nogle ting. Det, der var en fantastisk oplevelse for mig, det var reageret. Og det er jo det værste tænkelige scenarie i et forhold. Hvis ikke der føles følbart og trygt i et forhold, så er det jo bare totalt no-go. Og det samme skete i mit forhold til mig selv i verden. Altså det sjældent, som jeg vil gerne vil have. Men jeg sluttede mig for, i stedet for ligesom at sige, okay, så går jeg ikke til yoga og tænker. På tidspunkt passer bare. Jeg kan godt spørge hende det. Er du sådan en fornemmelse, hvor du kalder det my way or the highway? Så det fortæller hende om, at jeg har haft den her oplevelse. Om det var okay, så jeg tog en pause. Det var helt fint og så videre. Næste gang igen, så jeg bare mærke, at det var okay. Nu vil jeg være 100% på lyst og rart. Jeg havde sådan et savn efter, at yoga bare var dejligt. Det er oplevelsen af yoga. Det havde jeg så ikke lige oplevet her. Så jeg bestemte mig simpelthen for at tage det hen til før. Jeg var virkelig stå med mig og yoga. Og det blev den smukkeste dag for mig, fordi jeg havde valgt mig selv. Det var ikke et spørgsmål. Enten ellers, hvad jeg havde lyst til yoga. Så det er egentlig det, at oversætte det her til et kærlighedsforhold. Sørge for at se til og fra og holde fast i det, som er godt for dig. For så fortæller du dig selv, hvad er det værd i forholdet, at selvfølgelig skal jeg have det. Selvfølgelig vil jeg gerne give mig det, jeg har for. Jeg er ikke afhængig af, at min partner giver mig. Jeg giver det til mig selv. Så man kan sige, i morges droppede jeg en hård yoga-session. Det var ikke fordi, jeg var dårlig. Det er fordi min kærlighedsidentitet er ledighed, at jeg kan nå at regulere mig, jeg kan nå at nulstille mig igennem, og tænke, at jeg har en oplevelse af det selv. Hvad er godt? Jeg lever det, jeg gerne vil lære. Det er så afgørende. Og det, jeg har lært i forhold til at skulle præstere, det, jeg har lært omkring det, at jeg troede, jeg skulle ikke præstere for at opnå, for mulighed for at blive elsket, det har jeg lært at erstatte ved nærvær. Og hvordan så er nærvær? Jamen nogle gange, så kan det være slidt. Jeg har bare lyst til at sidde og holde i hånden og sådan en skubning. Eller jeg har tur, eller noget, som ikke behøver at kræve meget tæt kontakt, men hvor det bare er rart at være sammen. Så det her med at gå fra at tænke andre, hvad synes du? Det er en helt anden verden. Det vil jeg virkelig ønske for dig. Lever du ud fra det, så kommer der en helt anden dybde i din relation. Og på den måde ved du også, at det er den rette partner, du er. Vi er mange, der har oplevet, måske er du også en af dem, der har oplevet, at kærlighed er noget, du skal gøre til. Det var det lille barn, der gjorde det. Hvis du stadigvæk holder fast i det mønster, så er det egentlig op ad bakke. Så det er så vigtigt, at du får adskilt dig fra at tro, at du skal gøre dig fortjent til kærlighed. Stille og roligt, for det kan selvfølgelig også være voldsomt i starten at opleve, at kærlighed, det er noget, der er værd til stede sammen. Hvis det skal være små bidder at sige som det er, bare det at sige det.
du mærker, som det er. Jeg startede med at sige, hvis du har succes på jobbet, det er meget muligt, at du oplever dig blokeret i din kærlighedsliv. Hvis du har brugt hele dit liv på at være dygtig, være stærk og være kontrolleret, så er det ikke mærkeligt, at kærligheden føles svær. Fordi det at være på en bestemt måde, det forudsætter faktisk, at du ikke er i kontakt med, det er et program, der kører herude. Men har du lært det, så betyder det ikke, at der er noget galt med dig. Sige, at det kan bare betyde, at du er klar til et nyt kapitel, siden du begynder at nysgerrig. Er der andre måder at være i kærlighed på? Så giv dig selv lov til at gå ind ad en dør og se, hvad der åbenbarer sig. Det og tur gå ind ad en ny dør, det er måske også, at i starten, der er du lige lov til bare lige at kigge i. Det der med bare at vælte sig ud i, det kan være alt for voldsomt. Hvis du kan genkende noget af det her, eller endnu bedre, du er kommet til at tænke på, det er en strategi, jeg har i forholdet, at jeg altid skal det, eller jeg aldrig vil det. Hvis du gerne vil dybere i det her, så vil jeg invitere dig med til mit næste webinar. Det koster mig 0 kroner, og du kan se invitationen nede i kommentaren. Du får nemlig mulighed for at starte din rejse stille og roligt mod mere nærvær og mindre præstation. Tak fordi du så med. Ses.